Hej Mark, det vi skal i gang i nu, det er, at vi skal teste din ekstension over knæet. Altså hvor meget du kan strække det. Og måden vi gør det på, det er ved at jeg beder dig om først at presse dit knæ så meget ned. Du skal jo ikke få stive pive, Mark. ned i underlaget, som du kan. Så det prøver du at gøre nu. Ja. Og en gang mere. Super. Det jeg så vil gøre nu, det er, at jeg vil lave den samme bevægelse, hvor jeg så bare prøver igen at lægge overpres på, for at se om du har den lille smule ekstra ekstension, som vi gerne vil have i et normalt knæ. Hej det. Det ser fint ud. Hvor mange grader er det med Flex X, Martin? Gider du lige gentage det? Ved overekstension, jamen der skal vi jo gerne have de her cirka 5-10 grader ekstra. Så, og flektion, den er vi færdig med, så den gemmer vi til en anden god gang. Men er det ikke 140 eller sådan noget i den retning? Jo. Ja. Så gør vi lige det samme herovre, så du spænder bare op, trykker knæet ned mod underlaget. Store muskler. Ja, og igen. Det er fint. Så prøver jeg igen lige at gå ind og lægge overpres på her. Så du slapper bare helt af.